er vi endelig kommet ud i Australien, ud i Nullarbor, som betyder 0 træer. Og her har vi Knud. Han kører bilen. Ja. Og det går bare lige ud. Og lige ud. Og det gør det ikke lige nu. Det gør det ikke lige nu, nej, men det gør det faktisk. På et tidspunkt, så kommer det til at gå lige ud langt. Hvor langt er det der? 196 km, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det er en af verdens længste lige strækninger, man kan køre, ikke? Jo, det er det. Hvordan? Men vi er faktisk... Nullarbor betyder ingen træer. Og som man kan se udenfor, så er der stadigvæk træer. Vi er ikke i Nullarbor endnu. Vi er faktisk først i Nullarbor om 400 km eller sådan noget. Ja. Og så skal vi køre igennem Nullarbor i 2800 km eller sådan noget. Ja, det er ret vildt. Så vi har indrettet os her i bilen. Og jeg sidder her om bagved, hvor vi har vores seng. Nu er den lidt rodet, fordi jeg har rodet lidt rundt i den. Og så det er faktisk ligesom at køre i et tog. Så kan man kigge herud af vinduerne, sidevinduerne, og så er det ligesom, når man sidder i et tog og kigger ud. Noget han synes, det også virker lidt som at være i et fly, men jeg synes nu mere et tog. Så. Og hvis det er, så har vi fået sådan indrettet vores eget lille massagerum, fordi sengen vibrerer som en gal, så når man ligger deroppe, så får man en god gang massage. Det er jo meget rart. Hej Knud igen. Hej. Hvordan synes du det er at bare køre og køre og køre? Jamen, jeg har nok forventet, at jeg vil blive træt af det rimelig hurtigt, men det er faktisk ikke blevet. Det er meget... Det er lidt ligesom at sidde og se fjernsyn, det er sådan... Det fanger en, så sidder man bare og kører. Og kører. Nu har jeg for eksempel kørt 109 km i dag, og klokken er ikke engang... Klokken er ikke engang... Det er lidt over 12, ikke? Og lige om lidt, om 400 km, så går vi 1,5 time bagud. Så det vil sige, at vi skal stille urene 1,5 time tilbage. Så klokken bliver kvart over 11, eller kvart i 11. Ja, på det tidspunkt. Så det er meget smart. Så får man lige lidt ekstra tid. Og det har man brug for, når man skal køre så langt. Ja. Vi har besluttet os for, at vi kører en tankfuld benzin hver. Så det vil sige, at Knud han tager de første 500-600 km, så tager jeg en 500-600 km, og så tager han. Og så fortsætter vi indtil vi kommer til Perth. Og der er vi nok om 2-3 dage. Ja, mere, fordi vi skal lige rundt og kigge lidt.